hjælper på kvalme, og så hjælper de så også på madledet, og de, så hjælper de med, at man får det bedre, altså generelt. Og jeg tænker, at der er en sikkerhed for mig i, som behandler, at vide nøjagtigt, hvad det er, de får. Det her. Skal man holde det i munden? Ja. Gjort så meget andet for dig her hos os. Men den har også hjulpet mig. Ja, det er jo godt. Der er slet ingen bivirkninger. Altså, nej, det er der ikke.